Den Europæiske Hav- og Fiskerifond er fonden for EU's hav- og fiskeripolitik, og den har til formål at fremme fiskerierhvervet og skabe jobs og vækst i fiskerisektoren. Den Europæiske Hav- og Fiskerifond støtter dataindsamlingen i Danmark, for at der etableres et datagrundlag at forvalte fiskerierne på. Det gør, at fiskeribestandene bliver vurderet på det bedst mulige videnskabelige grundlag. Det er på nuværende tidspunkt DTU Aqua, Danmarks Statistik og Institut for Fødevare- og Ressourceøkonomi på Københavns Universitet, som udarbejder datagrundlaget. Fiskeristyrelsen giver tilskud fra fonden til projekter, der bidrager til intelligent vækst og bæredygtig udvikling for at fremme den fælles fiskeripolitik. Der gives tilskud til alle faser af fiskeriet, lige fra højteknologiske investeringer i recirkuleret dambrug til forbedringer af kystfiskeriet. Hvis ideen er god nok, kan du få hjælp til at realisere den. Fiskerne og virksomhederne får generelt tilskud til en del af deres udgifter til projekter, og resten skal man selv finansiere. Fiskerifonden uddeler støtte gennem en lang række forskellige ordninger. En del af disse er direkte erhvervsrettede, og det er dem, vi vil koncentrere os om her. Der er foretaget en politisk prioritering, som tilgodeser kystfiskeriet i alle ordninger, hvor det er relevant. Investeringer på fiskerfartøjer. Gennem denne ordning støttes investeringer på fiskerfartøjer. Der gives prioritet til kystfiskere og særligt til dem, der fisker med skånsomme redskaber. Der gives også særlig prioritet til yngre fiskere. Der gives tilskud efter en teknologiliste, som findes på Fiskeristyrelsens hjemmeside under omtalen af fartøjsordningen. Eksempelvis er der blevet givet tilskud til investeringer i selektionspaneler for at frasortere uønsket fangst. Og til nye tromler til trålskifte, sådan at man kan øge selektiviteten og skifte mellem maskestørrelse eller redskab. Fælles indsatser. Fiskeri. Der kan gives tilskud til udvikling af fiskeri efter nye produkter, ny proces og ny teknologi og til ny organisering og forvaltning. Eksempelvis har den europæiske Hav- og Fiskerifond støttet opstarten af et helt nyt fiskeri efter konksnegle. Der er nu 8 kystfiskere i gang med fiskeriet, og flere ventes at komme til. Fiskeriet er bæredygtigt og skånsomt, og er en god forretning for fiskerne. Strandkrabber fanges som bifangst i ålefiskeriet og var til stor gene for fiskerne, indtil den europæiske fiskerifond støttede et projekt, der skabte en værdikæde til salg af strandkrabber. Nu kan de sælges for 5 kroner kiloet. Flere supermarkedskæder i Danmark sælger nu en velsmagende krabbebisk med strandkrabber fra netop dette projekt. Den europæiske fiskerifond har også støttet automatiseringen af tegnefiskeriet efter taskekrabbe og opskaleringen af fiskeriet i Danmark. Et projekt, der skaber bedre arbejdsforhold og øget indtjening for fiskeren, da hele værdikæden er indtænkt. Fra fisker til forarbejdning og afsætning. Fælles indsatser. Akvakultur. Projekter inden for denne ordning reducerer indvirkningen på miljøet, øger dyrevelfærd eller letter de bæredygtige produktionsmetoder. Udviklingen af nye akvakulturarter og produkter har også tidligere fået støtte. Førhen er der givet støtte til overgang fra traditionelt dambrug til modeldambrug, til gavn for både miljøet og produktionen. Investeringer i akvakultur. Gennem denne ordning ydes der tilskud til investeringer i akvakultur. Eksempelvis har den europæiske fiskerifond givet støtte til opdræt af kingfish i recirkuleret anlæg. Der er også givet støtte til etablering af østersbanker i Limfjorden ved at producere østersyngel i lukkede systemer og dernæst lægge dem på egnede lokaliteter ude i fjorden. Afsætningsfremme. Under denne ordning støttes forskellige afsætningsfremmende initiativer. Der er blandt andet afsat en særlig pulje til forstudier rettet mod uddannelsesformål for at sikre fremtidens fiskeri og uddannelse af nye fiskere. Der gives prioritet til ansøgninger, der relaterer til kystfanget og skånsomt fanget fisk. Der er under denne ordning eksempelvis ydet støtte til etablering af MSC-certificering for de danske fiskebestande og kampagnen
2 gange om ugen. Det er ikke så ringe endda. Åh, Gunnar! Ja. Investeringer på fiskerihavne og landingssteder. I denne tilskudsordning er der fokus på kystfiskerne i de små havne. Formålet med ordningen er at modvirke tilbagegang i de små havne og landingssteder og bidrage til at hjælpe med landingsforpligtelsen. Derfor kan du få tilskud til at forbedre infrastrukturen på havnen samt tiltag, der hjælper med at leve op til landingsforpligtelsen. Eksempler på projekter, der har fået tilskud, er blandt andet kassevaskeanlæg og installering af discard samt et mobilt spil i Torup Strand. Fiskeri, natur og miljø. Det overordnede mål med ordningen er at skabe projekter, der kan indfri målene om intelligent og bæredygtig vækst. Herunder projekter, der fører til et mindre belastet havmiljø og færre uønskede fangster. Eksempelvis har projekter om forvaltningsplaner fået støtte, og senest har et succesfuldt projekt om sælsikre redskaber fået støtte fra denne ordning. Se om dit projekt kan få støtte ved at gå ind på www.fiskeristyrelsen.dk. Eller ring til facilitator Paul Turing.